jeg se det på ham? Det er billeder med din anden. Jeg forstår ikke helt, hvad du siger. Hvad laver du? Jeg filmer. Ej! Sig hej. Sig hej. Så giver du bare væk. Seriøst? Nej, lad det være. Ej, hvor er du dum. Jeg troede, hun kom igen. Hvor er hun? Hvor? Hvor er hun? Hun hedder bare Weber, gør hun ikke? Hvor er hun henne? Jeg filmer stadig. Hej. Sig hej. Hej, Nina. Wow. Bare stå vinker over det hele. Så finder hun på et tidspunkt. Hej. Okay, hun er... Hvorfor står jeg til højre, sådan ikke er her? Må jeg lige læse, hvad der er skrevet? Fint. Hvor meget har du skrevet? Lige nu står vi på sommerland og venter på dig. Vi har lige set med Du dine. kan ikke læse til højre, tror jeg. Hvor er Janine her? Hvem har det her? Det har du ikke taget? Nej, det har Charlotte her. Vil du også skrive? Bare skrive på det side. Du må, I andre må også gerne skrive, hvis det er. Det er ikke lovligt. Eller det er ikke ulovligt. Undskyld min grønne. Hvor er du grim, Nina, den optager. Kan man heller ikke se på sådan en iPhone. Så skriver mig til mig, vi vil sammen. Hvor er det jer? Sarah. Sarah. Ja, det tror jeg. Det er godt. Ja, om ja. Smil til kameraet. Der, hvad fanden skete der? Så den har ligesom en eller anden ting, der er for dig, Nina. Vi er så gode, vi har kunnet løse. Hvad sker der for den her måde, jeg gør det her på? Øj, hvor er det så godt så. Ej, hvor er jeg nederen. Der er der helvede. Den optager stadigvæk. Jeg kan klare det, det lyder så sjovt. Her. Det er optaget i 2 minutter og 51 sekunder. Det er simpelthen bare for dårligt. Det er så sjovt, at alle snakker jysk. Jeg kan ikke vende mig til det. Can make up. Se, der er den store scene. Så bare venter på, hvem der kommer ind. Der er kildevæld, jeg har lyst til at tage. Vores tasker. Og der er jeg. Så bare venter på, at jeg kan se det. Can wake up your mind. Og lån din anden tryk, Sarah. Det er jo ikke...